Kør video. Måske. Mangler vi ikke en kører, når det er tomt? Mangler vi 2 kører? Er der nogen, der holder øje derovre? Du kan ikke spise gulerod samtidig med bilen. Okay, så er vi klar. Det går sådan ikke. Ja, den har startet jo ikke. Nu har vi øvet os. Sammen. Uden her på. Det kommer lige lidt. Det er godt. Det er lige for mig, jeg kommer lige. Du kan bare komme på sikker. Det var det mest færre resultat for det var det overhovedet ikke. Jeg knæ bagud. Ej, det var, men det var ikke færdigt til den, men sidste, så du synes, det er færdigt. Okay, ja. Jeg skal være krank. Nå, nu skal jeg vente det hele. Hvad skal jeg nu køre på? Jeg skal køre rød. Jeg skal køre på blå. Jeg kan ikke skrive nu. Jeg skriver. Ej, jeg fik en tredjeplads så. 3 til Christoph, 2 til Susanne og 1 til mig. Ja, men det er fordi, jeg skal lige fjerne sådan noget. 3 til Christoph og 2 til Susanne. Jo, jeg vil gerne stå der. Men det er lidt godt. Jamen, det her, det er nemlig vildt godt. Og det er rødt, det er forfærdeligt. Nej, jeg fik 2, jeg fik også 1. Min er på på. Jeg købte en fugl, ikke? Jeg købte en fugl. Du vil ikke noget pakke lidt i motoren? Nu kan jeg være til. Ja, den kommer ikke. Jamen, det går lidt. Der er den galt spor derovre, fordi min bil, den kører så jævnt derovre. Hvordan er det? Du er derovre. Når du kører op ad nakken. Ja, det her. Gang. Nej, er de kun forkert? Kan jeg tage det? Yes.
Jeg havde jo ikke set det. Nej, nu holder vi nede under broen. Det er bare det værste sted, vi skal holde. Han kører. Hvem havde lagt min bil nu? Jeg selv. Men det er jo jeg, der har kørt ind. Nej, det er ikke mig i hvert fald. Nej, jeg kørte ind i jer, men nu kan du Ja, så er det kørt også. Det var på samme sted at parkere. Nej, det var hyggeligt. Det skulle da parkering forbudt der. Det Ja, er det er hyggeligt. Så er det her fik at se på udsigten. Så smukt der. Ja. Godt, er I klar? Ja. Er I klar? Jeg skal godt over det efter med på videoen. Kan du passe på det nu? Ja. Jeg har det her. Overhovedet ikke stressen her. Nu er det kommet på stille. Stop. Tak for det. Ja. Og jeg er sådan. Hvor er jeg? Hvor er jeg henne? Dang. Kom så klar! Kom så klar! Du står ikke foran! Kom så klar! Nej! Der er ikke noget galt i, at det blå 2 runder foran. Ja, det er bare. Det er fordi, jeg køber ikke sådan noget. Hvad? Jeg køber ikke helt sådan noget. Næsten ikke helt sådan noget. Du vil ikke løbe, Bjarne? Nej, det er mig. Det er bedst. Og den blå, og det er den blå, det er ikke de blå. Ja, det kunne du. Men de tager jo ikke. Hvad var det? Det er stop igen. 3 til blå. 3 til meget. Og 2 til rød. Og 1 skud. Og næste lige, det er Kastanje, Bjarke, Sus og Thomas. Hvad farve er Jeg må holde pause. Bjarke han er blå. Yeah. Sus er gul. Kastanje er rød. Det er godt. Går det ikke for godt, Vester? Nej. Det går ikke godt nok. Det går ikke godt. Og den blå, det er bare den ypperste bane af blå. Skal vi ikke have stoppet den optagelse? Men jeg tror, det bare stopper. Så min blå bil kan jeg lige komme tilbage til kontoret.
King of YouTube. Er det dig? To insights der. Jeg har lavet Mod børn og gamle mennesker. Jeg har lavet en kommentar med min kropssprog. Hvad så? Kan du ikke lide en kog på dagen igen? Ja, der er en god kommentar for dig. Ja, det var heller ikke mit kryds eller mit hjørne. Nej, det er ikke blå. Du er ikke blå. Du skal være på... Jeg er blå. Ja, og Du skal til mig. Jeg er på rød.